Hej og velkommen til Rabans Pokémon-verden. I dag der skal vi kigge på den her Inferno V-Box. Vi skal lige se, hvilke pakker der kommer ind i, og om pakken er det værd. Herom bagpå, der kan du se, at du får et promokort med Inferno, og du får et holokort med Empoleon på, og du får et Jumbo-kort med Inferno V på. Du får fire boosterpakker, og du får en kodekort med. Som sagt, du får Holo Empoleon, og du får en Inferno V promo og det store Jumbo kort. Nå, åbner vi lige og kigger. Se. Jeg lægger lige til siden. Inde i den her, der kommer der to Lost Origin og en Fusion Strike og en Astral Radiance pakke med. Men jeg havde jo åbnet dem, så har jeg lige sørget for, at vi har nogle flere. Som sagt, to Lost Origin, en Astral Radiance og en Silver Tempest. I næste video er det en sealed produkt, der kommer, så den har jeg ikke haft åbent før. Men I skal stadigvæk ikke snydes for fire pakker. Så glæder jeg til næste video, fordi den er helt ny, og den har jeg ikke haft åbent før. Så lad os se, hvordan det går, om vi får noget godt den her gang. Jeg købte min V-Box inde hos Bilka på et ja-tak-tilbud til 100 kroner. Så det vil sige, at det er cirka 25 kroner pakken. Så det vil sige, at de her fire boosterpakker her har kostet mig 25 kroner stykket. Men lad os lige se, om jeg kan få noget i de her kort her. Der var ikke noget den. Så kan vi da bare lige den næste. Prisen på boksen inden ved Bilka lige nu står til 150 kroner. Hvor at jeg har set andre steder, at der står de til 219 kroner. Så det ligger så i det prisleje. Der var heller ikke noget i den. Ja, sådan er det jo en gang imellem, der får man jo ikke noget, og andre gange der kan man få en hel masse. Så er det så bare bedre held næste gang. Åh, det var også et vigtigt. Fire hvide? Nå. Skidt pyt. Så må jeg tage revanche næste gang, når det er et helt nyt produkt. I stedet for at jeg bare tager de her ind fra min boosterbox af. Der var heller ikke. Men jeg siger tak fordi I så med. Og husk at subscribe til kanalen. Og så ses vi da i den næste video. Hej.